Altså det der målsætning er jo, at vi skal have Fyn på landkortet som en destination i virkeligheden, eller i hvert fald et samarbejde, et fællesskab, fordi Fyn sammen er stærkere end de enkelte kommuner. Det vi ser nu, det er jo, at man på tværs af Nord- og Sydfyn begynder at arbejde sammen og kan forstå, at gode tiltag på Sydfyn i Øhavet kan også godt skabe turisme på Nordfyn og omvendt. Nu er det meget aktuelt, vi lige har været på messe i Herning, hvor der kommer over 62.000 besøgende potentielle gæster til Fyn. Det er jo godt. Det er en stor stand. Det er første gang, at man mærker en optimisme og en positivitet på det samlede Fyn, som står på en stand. Og man er stolt af at være på Fyn, uanset om man er turistforening i Forborg, eller man kommer fra et andet sted på Fyn. Så fylder vi noget. Det giver en enorm ny spirende optimisme. Helt konkret har vi jo gang i Kinasatsningen, hvor der er flere aktører med, der investeres flere penge end før. Vi satser egentlig på fremtiden. Vi ved, det er et marked, hvor kineserne ikke vælter ind i morgen, men de kommer meget snart. Og hvis ikke vi er med nu til at brande Fyn der, styrke eventyret, det kendskab til H.C. Andersen, der er derude, så får vi måske ikke fat i det marked. Det, der jo er spændende, det er, at selvom aktørerne pludselig får stillet nye krav, altså at man har et forpligtende samarbejde ud over det økonomiske, så har vi allerede fået 60 aktører med målsætning af 100 i år i 15. Så vi skal have Fyn op i top, både landsdækkende og regionalt, men også internationalt. Så vi er godt på vej. Vores intention med at gå ind i det fynske samarbejde under Udvikling Fyn er jo en afledt ting af det, vi har oplevet under Destinations Nyborg-samarbejdet. Destination Nyborg-samarbejdet har været medvirkende til, at Nyborg i Region Syddanmark er den del af regionen, som klarer sig allerbedst på mødekursus- og konferencemarkedet. Det har vist sig, at det har været en succes, og den succes ser vi også en stor mulighed for at brede ud til resten af Fyn. Vi har altså indset, at det der med at samarbejde, det er tvingende nødvendigt. Jeg har en helt klar forventning om, at det her samarbejde i Udvikling Fyn-regi kan bringe Fyn så meget på banen, at det vil være et helt naturligt sted at afvikle sine konferencer fremadrettet. Kapaciteten på Fyn er god. Vi har rigtig gode konferencesteder på Fyn fordelt over hele øen. Vi skal bare finde ud af sammen og markedsføre det sammen og have henvisning til hinanden sammen, så vil vi have stor succes med det her.